Fission er den form for kerneenergi, hvor man skyder et neutron ind i kernen på et radioaktivt materiale. I atomkraftværker bruger man ofte de radioaktive materialer som uran eller plutonium. I det her tilfælde, vi ser på skærmen, er der brugt uran-235. Inde i ustabile radioaktive kerner er der en kæmpe mængde energi, der forsøger på at holde hele atomet sammen på grund af dens ustabilitet. Når neutroner så flyver ind i midten af kernen, bliver denne energi udledt sammen med 2 andre affaldsstoffer. Efter atomkernen er splittet, bliver der udledt affaldsstoffer ud, som i det tilfælde er krypton og barium. Den resterende energi bliver udledt, og yderligere 3 neutroner kommer ud. Det betyder, at der kommer en kædereaktion, da hver af neutronerne, der bliver skudt ud, vil ramme en anden atomkerne, hvorefter det samme vil ske igen.